Hej YouTube. Jeg er ny på YouTube, som I nok kan se, hvis I sætter en video der. Men jeg kommer til at gøre noget Minecraft. Jeg kommer til at spille Survival Games small. Hvad skal jeg sige der? Og ja, faktisk mit enkelt navn i Minecraft Chris. Hypercube, og mit rigtige navn er Christian. Bare også en lille hej-video. Hej. Du skulle ikke have noget skid, der hedder hej. Det kan vi hurtigt se med Theo. Det var godt nok grimt. Det var godt. Men det var... Nu kan jeg jo lige hurtigt skid på hej, fordi nu kommer det til at komme lige gå på. Ellers så bliver det nok Hunger Games, det kommer eller Survival Games. Du kan kalde den lidt af det hele. Så. Men det er nok det, jeg kommer til at give mest af. Så skal jeg også give Geek of Veterans og sådan noget, så noget, der hedder Brains. Det er måske roast til noget. Jeg kan ikke finde ud af at tage navn, skal jeg sige sådan. Det er jo, det ser så grimt ud. Håber ikke hiver med det. Det var da godt nok. Det var godt nok ikke. Okay, jeg kommer ikke det at få igen, så jeg kan finde ud af. Ikke gjort, hvordan jeg har gjort. Nu må jeg hive det her, jeg hiver. Det er ret sjovt at hive, hvis jeg ikke hiver med det her hiver. Nej. På kameraen. Ups. Sådan. Og så vil jeg sætte en chok. Dum ting. Nå, det var bare det, jeg ville sige. Okay, det er nok grimt her. Nå, jeg ses igen, YouTube.